Ja, så blev klokken 18 nu. Jeg tror, jeg er klar med nyheder og sport. Ja, vi kigger på følgende historier. EU's udenrigsministre har i dag været samlet til møde i den ukrainske hovedstad Kiev, og det er første gang sådan et EU-møde ikke holdes i EU. Flere danske politikere kigger nu med interesse på den tyske model for kollektiv trafik, for i Tyskland kan borgere rejse ubegrænset med kollektiv trafik for en fast pris på 370 danske kroner om måneden. Og lidt mere tysk. De danske mestre fra FC København får i morgen besøg af de europæiske giganter fra Bayern München i Champions League. Vi var med til tyskernes pressemøde her til aften. Så vidt overskrifterne på denne første udgave af det, der nu hedder 18 News. Normalt bliver EU-møder jo holdt i EU, så det var ganske historisk, da EU's udenrigsminister i dag holdt møde i den ukrainske hovedstad Kiev.